Hej og rigtig hjertelig velkommen til min første video her på kanalen. Mit navn det er Emilie Weng. Jeg er terapeut og forældrecoach, og så er jeg mor til 2. Et barn med autisme og ADHD. Og jeg har virkelig oplevet at stå i en hverdag, som mere eller mindre føltes som ren overlevelse. Hvor mit barn var i mistrivsel, og hvor vi faktisk var en hel familie i mistrivsel. Heldigvis så har jeg en rigtig stærk faglig baggrund med mig, og jeg formåede simpelthen at bruge min viden herfra, nogle erfaringer jeg også gjorde mig i vores forløb, til at få skabt nogle rigtig gode strategier og gjort nogle ting for, at vi som familie fik fundet vores ben i denne her anderledes situation, og faktisk fik skabt en hverdag med meget mere glæde, trivsel og overskud for os alle sammen. Jeg har indtil nu delt ud af de her ting i min Facebook-gruppe Forældre til børn med særlige behov, råd og redskaber til en bedre hverdag. Og nu har jeg altså også besluttet at lave kanalen her, og det glæder jeg mig rigtig meget til at komme i gang med. Så tusind tak fordi du så med. Vi ses igen en anden gang. Hej.